efter afslutningen af den første verdenskrig besluttede sejrherrerne, at der skulle afholdes folkeafstemninger om, hvor den dansk-tyske grænse fremover skulle gå. I Nordslesvig, den såkaldte zone 1, blev afstemningerne afholdt den 10. februar 1920, og i Mellemslesvig, den såkaldte zone 2, blev de afholdt den 14. marts 1920. Op til afstemningerne blev der både fra dansk og tysk side lavet en stor mængde propagandamateriale, som plakater, postkort, løbesedler, pjecer osv. Tyskerne havde på forhånd stort set opgivet at vinde afstemningen i zone 1 og koncentrerede sig om at holde fast i Mellemslesvig. De fleste kampagnemidler blev derfor brugt i zone 2. Plakaterne skulle naturligvis overbevise vælgerne om, hvor de skulle sætte deres stemme, og der blev spillet på mange forskellige strenge. Nogle plakater appellerede til vælgernes økonomiske fornuft, og nogle til deres følelser. Andre forsøgte at vinde deres gunst med historiske og nationale symboler, og nogle havde Dannebrog eller det slesvig-holstenske flag som omdrejningspunkt. Lad os først se lidt på den økonomiske propaganda. Særligt fra den side forsøgte man med økonomisk propaganda at overbevise vælgerne om, at de skulle vælge Danmark frem for det krigsforarmede Tyskland. Den her plakat viser Flensborg Havn før nu og efter en tilslutning til Danmark. Plakaten efterlader ingen tvivl om, at Flensborg kun kan blomstre som havneby, hvis den bliver en del af Danmark. På denne rød-hvide plakat opremses de økonomiske fordele ved at stemme dansk, kombineret med et nationalt budskab om, at vælgernes afstemning er dansk. Blandt andet fremgår det, at børne- og ældreforsorg ikke findes bedre end i Danmark, og at løn og købekraft også er højere her. Budskabet på den her plakat er, at i Danmark går skattepengene til børne- og ældreforsorg, mens de i Tyskland går til afbetaling af krigsskadeerstatning. På mange af valgplakaterne forsøgte man at appellere til følelserne hos vælgerne. Et af de mest kendte eksempler er denne danske plakat med en fattig, barfodet dreng, som appellerer til sin mor om at stemme dansk, for at han kunne komme væk fra de fattige kår i Tyskland. På tysk side lavede man denne plakat, som minder en del om den danske ovenfor. En stolt og glad knægt står med en lang Slesvig-Holstens fane ved siden af teksten "Jeg er tysk". Sandsynligvis er der tale om et direkte modsvar på den danske plakat. Hjertet med lænken er et symbol på den tyske undertrykkelse af dansk sindelag i tiden 1864 til 1920. Citatet er taget fra en af de mest populære danske sange i Sønderjylland under tysk styre, nemlig Johan Ottesens "Det haver så nylig en regnet". Budskabet er, at båndet til Danmark ikke er bristet. Timeglasset samt det røde kryds over tiden 1864 til 1918 viser, at den tid, hvor de danske sydslesvigere var under tysk åg, er ved at rinde ud. Dette understreges af rimet, som fortæller vælgerne, at det er tid til at glemme de onde år og blive en del af Danmark. Bleibe treu, altså vær trofast, var et ofte brugt tysk budskab, der for samtiden har været nemt at forstå. Farverne sort, rød, gylden symboliserer den tyske Weimar-republik. En populær tysk plakat var denne, der stiller det retoriske spørgsmål om, hvorvidt danskeren skal høste, hvad tyskeren har sået. Budskabet var altså, at den slesvigske jord skulle blive på tyske hænder. En tredje type valgplakater er dem, der anvender nationale og historiske symboler. Et af de symboler, der ofte blev portrætteret på plakaterne, var Nørreport i Flensborg. Nørreport er byens vartegn. Derfor var monumentet af vigtig betydning for både dansk og tysk sindede i byen. Teksten henviser til byens lange historie som en del af den danske helstat. Og plakaten findes også i en tysk version. Teksten stammer fra Heinrich Harries sang skrevet i 1791, Odania, Freues und glückliches Land, som er en hyldest til den danske helstat. Tyskerne anvendte også Nørreport i deres propaganda. Den her plakat er lavet som en modreaktion mod de danske plakater. Her er det de slesvig-holstenske flag, der omkradser Nørreport. Og på denne danske valgplakat sættes de nationale symboler, Mor Danmark og den tyske ørn over for hinanden. Danmark fremstår her som det retmæssige moderland, der kalder på sine børn, mens Tyskland står som noget dunkelt og undertrykkende. Uwe Jens Lorentzen var Slesvig-Holstens nationalhelt. I 1830'erne havde han som en af de første krævet Slesvig og Holsten adskilt fra den danske helstat. Derfor var det nærliggende at portrættere ham som talsmand for, at vælgerne skulle stemme tysk. Et budskab, der gik igen på plakaterne, var, at Slesvig havde været forbundet med Danmark igennem 1000 år. Det ses blandt andet på denne valgplakat, hvor stregerne illustrerer de tætte bånd
imellem Flensborg og Nordslesvig. Her ses en gruppe frisere fra det vestlige Slesvig. De sværger en ed, mens teksten fortæller, at de har været slesvigere i 1000 år, og at den bedste måde at vedblive med at være det, er ved at stemme tysk. Flaget var ikke overraskende et ofte anvendt symbol på valgplakaterne. Denne plakat var den mest udbredte på tysk side. Her ses det slesvig-holstenske flag med ordet tysk gentaget 3 gange. Dermed illustreres sammenhængen mellem Slesvig-Holsten og Tyskland på den enklest mulige måde. Her ser vi et blafrende Dannebrog, der daler ned over et udsnit af Flensborg by og fjord. Plakaten refererer til myten om, at Dannebrog faldt ned over de danske tropper under slaget ved Lyndanisse i Estland i 1219 og sikrede en dansk sejr. Både ridder og ed var symboler på den tyske nationalbevidsthed. Ved at illustrere ham med en Slesvig-Holstens fane kobles landsdelen sammen med Tyskland. Det understreges med budskabet om, at vi vil være tyske, sådan som vores fædre var det. Når flaget igen er rødt og hvidt, så er den bitre nød forbi. Dette budskab kan tolkes både som en henvisning til de materielle fordele i Danmark, men også som et udtryk for, at der nu kan gøres en ende på undertrykkelsen af dansk sindelag i Slesvig. Vi ved ikke ret meget om, hvordan vælgerne opfattede plakaterne fra afstemningerne i 1920, og om de reelt fik indflydelse på valget. At de ikke gik ubemærket hen, fremgår dog af avisartikler, der skriver om hærværk mod modstandernes plakater, ligesom der særligt fra dansk side blev set ned på de tyske plakater, som blev opfattet som primitive. De mange forskellige plakater siger også noget om, at de blev anset som et vigtigt element i valgkampen, og som noget, man mente kunne påvirke vælgerne. Det understreges desuden af tallene for, hvor mange plakater der blev trykt. Her ved man, at det statslige danske oplysningskontor fik trykt ikke færre end 107.700 plakater, foruden en række ukendte private oplag i zone 2. På tysk side har man ikke tal for det samlede oplag, men alene plakaten med det slesvig-holstenske flag med ordet tysk 3 gange henover blev trykt i 50.000 eksemplarer. Afstemningen i zone 2 endte med en overbevisende tysk sejr. Det betød dog ikke, at spændingerne mellem dansk og tysk sindede var slut, og i årene efter kunne man stadig opleve plakater, som markerede den tyske sejr. Ligesom Erik Henningsens billede, De, der blev tilbage, skulle erindre danskerne om, at et dansksindet mindretal var overladt til en ukendt skæbne i Tyskland.